Den aftale, vi har lavet i dag med Jensen, det betyder rigtig meget for Invatec. Vi kan se, at der er rigtig meget synergi imellem Jensen og Invatec. Specielt på distribution, salgsledet, men også på service, så vi kan komme tættere på vores kunder. Og det gør, at vi kan fokusere på meget mere på det, som vi er rigtig dygtige til i Invatec, nemlig at finde på nye maskiner. Det kommer til at betyde for vores kunder, at de vil føle, at vi er tættere på dem, samtidig med, at vi stadigvæk bevarer den høje og hurtige innovation. Det vil betyde for Invatec, at den kraftige vækst, vi har, den vil fortsætte, og det vil den i de næste mange år. Vi er i dag 30 laundry nerds, som vi kalder os, og om 3-4 år, der vil vi være mange flere af de her rigtig dygtige og meget passionerede vaskerinørder. Altså, vi har jo allerede i dag maskiner over det meste af verden, og det vil, der er stadigvæk et par huller i kortet, og det er jeg sikker på, at Jensen kan være med til at opfylde. For os er det en fantastisk aftale. På den ene side selvfølgelig for Invatec, fordi vi kan tilbyde en stor distributionssystem, og for os er det virkelig et spørgsmål om, at hvordan vi kan udvikle den her branche til et meget højere niveau, og få vores branche ind i en ny generation, når det drejer sig om automatisme. Og med den teknologi, I har hos Invatec, især inden for robotteknik og IA, der regner vi med, at sammen med Jensen kan vi udvikle virkelig nogle blockbuster-produkter til fremtiden. Efter jeg har set Invatecs produkter og Invatecs medarbejdere, at jeg tror virkelig på, at vi kan automatisere de store områder, som er indsortering. Vi kan automatisere hele området foran ilægger og folderne. Vi kan automatisere en stor del af alle de stacks, der kommer efter hele foldeprocessen. Så der er ingen tvivl om, at hvis vi inkluderer kamera, artificial intelligence, med RFID, når vi putter det hele sammen, og så med den teknologi, som vi også allerede har inden for vores maskineri, at vi kan udvikle noget helt specielt til fremtiden.